Mødet er åbnet. Splendid. Ja, det er ikke sådan, jeg anklager fru Helle Thorning-Schmidt for at være for stram. Jeg siger, det er altså i politikken. Mere sådan, at... Ja, altså... Nu skal du sove, nu skal du sove, Yes or no? Did you ever take banned substances to enhance your cycling performance? Yes. Jeg har taget doping. Jeg tager EPO. Det drejer sig om EPO. Jeg byder varmt velkommen til alle. Vi er samlet i aften på Christiansborg Slot. Og jeg er også i aften monarken, den nuværende regent, med Guds hjælp, folkets kærlighed, Danmarks styrke. Jeg beder alle rejse sig og samle mig, drik en skål. Skål. Hest. Jeg skal bare gå og glo på tykke drøv i mark og enge. Samme foder, samme skidt, jeg tænker tit, nu jeg stået og gumlet meget længe. Sådan er alle mine dag. En hest er en ko til en dør. Et skridt frem og to tilbage, og der hvor var lige før. Sådan er det ofte med kør. Ryger der en skovsten, hvem kan bruge mig? Ikke flere penge, fyret fra mit hjem. Folk af din kaliber er der altså en kæmpe, kæmpemæssig efterspørgsel på. Du skal bare ikke sidde der og surmule. E filio Espirito Santo. Du er frisk, du er ressourcestærk, du har masser af år tilbage på arbejdsmarkedet. Sådan simpelthen en pellegrino. Altså jeg mener lidt skal I skulle gøre selv. Det er Gud døde mig ikke meget, vi beder om, vel? Con la mia riflessione, con tutte le mie forze interiore, lavorare. Du er en kræftkæld, ikke sant? Du træder bare til en røvfuld bajer og lidt fisse. Sono semplicemente un pellegrino. Sono semplicemente un pellegrino. Sono semplicemente un pellegrino. Sono semplicemente un pellegrino. Stærk i tron. Yeehaw! Jeg har en plan, som ikke kan slå fejl. Jamen, det lyder jo skide godt, Kenneth. Det bliver vores sidste kup. Det er uigenkaldeligt sidste. Og når det er fuldbragt, så trækker vi os tilbage. Jamen, for fanden, hvad skal vi så? Så skal vi leve lykkeligt til vores dages ende. Pearls, Vitus Pearls, Melting,
At the polls, I'm the leader of SF here in Denmark for many, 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 many years. I have to leave you soon because I have to go to debate on Danish television for 1 hour tonight because the ice is melting. Now, what did you learn in school today, did little chap of mine? Tell me exactly, what did a professor tell you in school today, good old sport of mine? Bongo! Senior! Comrade! General! Sentinel! No! Undskyld mig! Hvad? Fanden for mig! Hvad? Kig på mig, når jeg taler til jer! Bongo! Hold det her! I står bare derude, og du bliver og hører skriger! Og det er over, nej, tror jeg, at jeg sætter mig op! That's what we learn in school today! That's what we learn in school! Hvad did you learn in school today? Jump! Slow down! Godmorgen, godmorgen! Godmorgen! Dejlig vejr! Jo, derfor at fuglene ikke kom til mig. Eller at de andre ikke skød på mig. Det er så uheldigt. Det er en god jagt for dem. Wow, det er vejr. Det er gode kammerater og godt vejr og nogle fugle. Nåler. Bonerøv. Gud bevarer Danmark. Bliver pølserne dyre? Det er vi nødt til at tage fat på. Altså, det er jo lidt for smart. Det er simpelthen en slap hånd. Så det er der jo kun én ting at sige. Så bliver både kagen og pølserne og sodavanden dyre. Jeg får kun tilladet dig at være kredsen. Altså, det er jo lidt for smart. Bliver pølserne dyre? Det er vi nødt til at tage fat på. Bliver pølserne dyre? Du lever af andre folks penge. Det bliver bare ikke rigtigt til noget. Der er ikke længere plads til i det her samfund, at man er kredsen. Bliver pølserne dyre? Bliver pølserne dyre? Okay, okay. Altså, det er far her, der er ansvaret. Jo, altså, jo. Det er far her, der er ansvaret. Altså, jo, altså, jo, jo. Og det lyder meget, meget kedeligt, ikke? Men det er far her, der er ansvaret. Ja, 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 ja. Mine bedste forældre blev sammen hele livet. Men det kan jeg ikke huske noget. Jeg vil sige tak til brusebad i stedet for karbad. Det her kan vi gøre sammen. Det er ikke pinligt eller unormalt. Brusebad i stedet for karbad. Brusebad i stedet for karbad. Jeg skal ikke gøre mig til dommer over den politiske debat. Det var en god beslutning. I now declare this bazaar open. Okay, okay. People. Liebe Mitbürgerinnen und Mitbürger. Well, good morning, everybody. Ich bin der amerikanische Präsident. Oh, goodness. Ich bin ein Berliner. Oh, goodness. Folks are sweating back there right now. Wir er på vej til sejr med venstre. Sig det højt til højre og venstre. Vi er på vej til sejr med venstre. Frihed, fremgang, formål, yes. Skål. Skål. Så har jeg altid et par stykker i baghånden, som jeg ved, kan vil være rigtig gode reserver. Desværre ikke altid, det virker. Det er alvoren. Jeg overdriver ikke. Så har jeg altid et par stykker i baghånden, som jeg ved, kan vil være rigtig gode reserver. Desværre ikke altid, det virker. Det er alvoren. Jeg trækker altid op i mine strømper, inden jeg skal... Nogle år er der flere talenter. Den, der betaler for musikken, er også den, der vil have indflydelse på, hvad der er for melodier, der kan spille. Det kommer an på, hvem man er, altså. Jeg har taget doping. Tag den dyse skiderik. Det bliver ikke dyrere at være dansker. Tak for det. Der er ikke noget som helst sygt ved Danmark. Tak for det. Fordi altid, Bjarne, der betaler prisen. Tak for det. Så vil jeg
altså valgt at lave et system, hvor man skal aflevere lidt mindre, end man gjorde før. Det er det, vi har valgt. Og det fører selvfølgelig til, at dem, der tjener mere og afleverer meget, og nu afleverer lidt mindre, ja, de afleverer så mere mindre, end dem, der tjener lidt mindre og afleverer mindre, men altså så afleverer mindre og mindre. Hvem har råd til mere? Hvem har mange penge? Penge, jeg har ikke flere. Vurderingerne er forkerte. Det er. Vurderingerne er forkerte. Det forstår jeg udmærket godt. Men det passer jo ikke. Der var jeg også ved at falde ned af stolen. Det forstår jeg udmærket godt. Fanden skabte kvinden for at byde herren trods. Jamen, jeg siger, der er nogle mennesker, der har skæve ører. Altså, det er jo simpelthen... Det er vores skyld. Det har jeg sagt til. Ja, ja, ja. Vi har ikke ret meget til fælles også. Det skal jeg lige gøre noget ved det her. For du vil bare have, at vi skal tale på en anden måde. Jeg synes, det er en fan. Det var der mange, der kunne lære noget af. Skæve ører. Altså, det er jo simpelthen... Ja. Altså, det er jo simpelthen... Skæve ører. Ja, skæve ører. Altså, det er jo simpelthen... Det er vores skyld. Ja, det er vores skyld. Ja, det er vores skyld. Silver, away! Jeg Jamen, så bruger jeg Kæsker. Det mener vi, det er det eneste rette på Bornholm. Derudover så er jeg gift. Og det vil jeg godt bidrage med. Jamen, så bruger jeg Kæsker. Det er vi en strøm, det er indstillet på. Det er det, jeg gerne vil. Den det vil jeg meget vil gerne koste gøre, en og det er det, jeg meget, gerne vil. Meget stort Kan han så bare gå og tage jeres røv i flakken? Jeg er sådan, undskyld Lars Løkke, men jeg bliver nødt til at forstå, hvad er forskellen på at skifte standpunkt og skifte holdning? Jamen, jeg kan ikke komme i tanke om... Okay, så bare helt kort, hvor er det, I har skiftet standpunkt så? Det kan jeg godt komme i tanke om. Det er jo nøjagtigt det samme, regeringen har sagt. Nej. Ej, hvor er det typisk! Mig, og ingen holder på mig, nej, før var jeg i slaveri, men nu er det forbi. Could it be possible? Can it be true? Will this be the end of the world's greatest detective? You'll find out. At jeg vil sige, det er sådan. Vi er jo politikere. Vi skal tror, at jeg vil sige, det er sådan. Så
nu slut med pjat om skidt og skat og politik og dit og dat. Og kunne de virkelig ikke lide vores lille sang så alt forladt, men se vi synes at det er dejligt publikum, jo jo.